Ja. Jeg vil gerne beskrive potensfunktioner. Ligningen på en potensfunktion er f x r b gange x i a. Det er vores konstant, som beskriver den potentielle udvikling. Hvis a den er højere end 1, så vil den stige. Og hvis den er under 1, ikke 0, den må ikke komme 0 eller lavere, så er den aftagende. B, det beskriver hvilken værdi, som vores graf har, når den rammer 1x. I så fald, hvis vi nu siger, at det her det er 100, så vil vores b-værdi gå her, hvor vi har b-værdien på 100. Denne graf, den vil komme uvilkårligt tæt på 0.